Hej, velkommen. Det her det er bare en lille hurtig video. Det er fordi en af mine kammerater, som det hedder Skip til Gedden, hans YouTube-kanal blev åbenbart hacket, så han måtte lave en ny YouTube-side. Nu har han så mistet alle sine subscribere, og ja, og det er jo selvfølgelig super, super ærgerligt for ham. Så nu er jeg lige subscribet til ham, og jeg synes klart, at I skulle lige gå ind og kigge på de ting, han laver. Han laver rigtig, rigtig, rigtig gode videoer. Det er måske ikke for alle mennesker, men jeg synes i hvert fald, at I skulle lige gå ind og kigge på det. Der er i hvert fald en link nede i beskrivelsen, hvor I lige kan gå hen og kigge på hans videoer, og så kan I lige give ham en sub, eller subscribe, eller hvad man nu kalder det. Så, og han har lagt alle sine videoer op igen. Så tjek den ud, så I må have en pragtfuld dag. Farvel.